skal bare styre på de drenge her. Det er fordi bagefter skal de kunne dokumentere dem i få mål. Den her der, den her der, den er nummer 2. Det var jeg helt på en tid. Thank you.
det tror jeg ikke. Vi skal også på Viborg. Kommer lige om i går, om vi tager ikke til at få bagage, om vi skal med til festen. Det kan være sådan, at vi skal holde. Hvor er Tilling? Ja, Danhavn. Det er, hvad er det mere? Jeg har en lille Istegade. Der kunne vi få et værelse og rimelig gang. Jeg bestilte lidt forleden i Forborg, fordi jeg ved, at der fik jeg på Hotel Nebo for 700 kroner. Det var sådan rigtig vældig måske. Så er det 2. Jeg har også lige været 2. Jeg har også lige været 2.